Jeg har prævet en sjov hat. Oi! Han er nede, hvis der er en, der betager ham. Oi, der er sgu en nede der. Og I to har lige styr på ham. Undskyld, hvad sagde jeg derovre? De skyder mod nogle andre. Jeg har kun en launch, så vi godt solgte den. De er oppe. Deroppe. Der er også en lige her. Den hopper ud, den er nede på... Der ligger to mand oppe af havnen. Godt spillet. Jeg kommer tilbage. Den bak. Til den herude omkring, er det ikke sådan, vi skal have? Vi skal have ham, han kommer til venstre for os herovre. Ja. Ja. Jeg er stalket, ikke? Kommer ind rundt om os bagved. Ja, det til jer. Vær klar på ham. Han er broken. Godt, så har vi en lang. Lang. Han skal op til os. Ja, motor. Han skal op til os. Han kommer op ad bakken nu. Eller hvad? The bitch. Der er lige decoy. Det er okay. Det var bare forbi. Tight. Det skal have noget mere, hvad?